1, 2, 3. Okay, die Chor, ist gerade. Ja. Gut. Ja, det for, eller det oplæg, foredrag oplæg, jeg skal holde, det hedder Det tredje testamente og Kristi genkomst. Og lad mig starte med at sige, at vi jo er her i dag for at fejre Martinus' kosmiske indvielse. Og når den begivenhed, der fandt sted for mere end 100 år siden i påsken 1921, den har fået så stor betydning, at vi fejrer den hvert år, så er det jo fordi, at den satte Martinus i stand til at skrive Det tredje testamente. Og dermed det værk, der uden tvivl er det mest usædvanlige og ophøjede værk, verden endnu har set. Når det er sagt, så må vi samtidig erkende, at Det tredje testamente stadig, mere end 40 år efter Martinus' bortgang, lever sin eget næsten ubemærkede liv. For selvom livets bog de andre bøger nærmest er blevet en livsbetingelse for nogle få mennesker, så er bøgerne stadig ukendte for de fleste. Men som det også fremgår af Det tredje testamentes analyser, vil alle mennesker på jordkloden i dag lære Det tredje testamente at kende og studere de epokegørende analyser. Og når det kun er få mennesker, der gør det i dag, så er det jo et spørgsmål om modenhed eller udvikling. Og det skyldes, at værket i forhold til det store flertal af mennesker på kloden i dag, er forud på sin tid. Når vi skal forstå værket og dets funktion, så bliver det faktisk god mening at se, hvordan Det tredje testamentes analyser af menneskehedens skæbnemæssige situation passer sammen med de store religioners opfattelse af menneskelivets grundvilkår. For inden for de fremherskende religiøse traditioner kan vi se, at der er en opfattelse af, at mennesket engang i en eller anden form for mytisk fortid har været udsat for et fald ud af en guddommelig orden, og at det nu ved at befinde sig uden for denne orden er henvist til et liv præget af smerte og lidelse. Og selvom den tilstand har varet i umindelige tider, og indimellem kan synes at være grundvilkår uden ende, så den dog ikke var evigt. For menneskene vil på et tidspunkt gennemleve nogle drastiske omvæltninger, der vil indvarsle en ny epoke. Disse omvæltninger har fået forskellige navne, og de navne, nok bedst kender til, det er navne som Ragnarok og Dommedag. Og de vil føre til verdens undergang, som vi kender den. Efter et dramatisk sammenbrud af den bestående samfundsstruktur, vil den oprindelige guddommelige orden blive genoprettet, og menneskene vil gå en ny, lykkelig tid i møde. Forestillingen om verdens ende, der indvarsler en ny tidsalder, er med et fint ord også blevet kaldt eskatologi. Eskatologi kommer af græsk og betyder, eller græsk, det græske ord, eskatos, der betyder sidste, og logi, der betyder lære, altså læren om de sidste ting, eller verdens ende. Forventningen om, at der kommer en afslutning på verden, som vi kender den, findes inden for alle de store trosystemer. Det er ikke kun inden for kristendommen. Vi finder lignende forestillinger inden for indiansk religion, nordisk mytologi, jødedom, hinduisme, buddhisme og islam. Og sikkert flere andre. Og det, der er så interessant, det er, at Martinus bekræfter den forståelse af menneskehedens skæbnemæssige situation i princippet er rigtig. Og at vi i øjeblikket, det vil sige siden udbruddet af Første Verdenskrig, befinder os i den forvarslede dommedagsperiode, hvor konflikter og dramatiske omvæltninger bane vejen for en helt ny verdensorden. Og her ser I så et billede af en af dommedagens mange manifestationer. Og her er det jo vigtigt at gøre os klar, at de her omvæltninger de er helt nødvendige for at udvikle en frem mod det kommende fredsrige. Kan finde sted. Og det er i den forbindelse, altså i forbindelse med de her omvæltninger, at Det tredje testamente vil bryde igennem og blive anerkendt verden over som den nye bibel. Når Martinus taler om de her ting, så gør han det mange steder, han taler om det mange steder, så refererer han til centrale citater af Jesus i Det nye testamente. Og han bekræfter deres sandhedsværdi ud fra sine analyser.
Og her er et eksempel, hvor Jesus ifølge Matthæus evangeliet siger, I skal høre krigslarm og rygter om krig. Se til, at I ikke lader jer skræmme. For det skal ske, men det er endnu ikke enden. For folk skal rejse sig imod folk og land imod land. Og sted efter sted skal der komme hungersnød og jordskæl. Alt dette er begyndelsen på V'erne. Mange falske profeter skal stå frem og føre mange vild. Og fordi lovløsheden tager overhånd, skal kærligheden blive kold hos de fleste. Og det må vi jo sige, at det er meget den situation, vi oplever i dag. Vi ser naturkatastrofer, og vi ser, at moralen på mange måder er i frit fald. Der er krig i forskellige former, og fremtoninger og alt, og pengemagten har sejret og behersker næsten alle områder af samfundet. Og hvis vi fortsætter, så ifølge Jesus sådan om sig gribe med lovløshed, det er tegnet, der indvarsler hans genkomst. Så igen, ifølge Matthæus evangeliet siger Jesus, som lynet kommer fra øst og lyser helt om i vest, sådan skal også menneskesønnens komme være. Men straks efter trængslen i de dage, skal solen formørkes og månen ikke skinne, og stjernerne falde ned fra himlen, og himlens kræfter rystes. Og da skal menneskesønnens tegn komme til syne på himlen, og da skal alle jordens folkestammer jamre, og de skal se menneskesønnen komme på himlens skyer med magt og megen ærlighed. Det Jesus her siger, bliver naturligvis af troende kristne tolket bogstaveligt. Det er uden tvivl også at være tilsigtet fra Jesus' side, tror jeg selv i hvert fald, og hvordan skulle samtidig ellers kunne forstå hans genkomst ud fra deres intellektuelle forudsætninger. I bøger og foredrag, der forklarer Martinus i detaljer, at Kristi genkomst naturligvis ikke skal forstås bogstaveligt som en fysisk fremtoning af Kristi legeme på himlens skyer, men at Kristi genkomst er identisk med en ny åndelig kraft i form af kosmisk videnskab. Det er den kraft, der i det nye testamente betegnes som talsmanden den hellige ånd, og det er den, der skal vejlede menneskene til hele sandheden. Når vi i dag derfor skal forstå Kristi genkomst, er det hverken personen, Jesus Kristus, eller forfatteren til det tredje testamente, der er centralt. For 2.000 år siden skulle Jesus overbevise i kraft af sin autoritet. I dag er personen holdt i baggrunden. Den centrale er den kosmiske videnskab, der med det tredje testamente er kommet til manifestation i form af ord, sætninger, tekst og tale. Og på den måde der indgår det tredje testamente som en uadskillelig del af den proces, der har fået betegnelsen Kristi genkomst. For med det tredje testamente har vi i dag mulighed for rent intellektuelt at forstå hele sandheden, og dermed alt det, som menneskene på Jesu tid endnu ikke kunne bære. Med fremkomsten af det tredje testamente, og dermed den teoretiske forståelse af kristendommen, er kristen genkomst imidlertid tilbragt. For det er først ved at omsætte teorien til praksis, at kristen genkomst får virkelighedskarakter for os, og bliver en konkret realitet i verden. Det er ved at praktisere åndsvidenskabet, at vi efterhånden en dag når frem til det egentlige gennembrud, hvor vi møder Kristus. Denne gang ikke som ydre person eller autoritet, men som vores eget højeste selv. Og i det citat, som I ser her, den skriver Martinus, hvordan åndsvidenskabet leder os frem til det sidste stadium af Kristi genkomst, hvor vi som enkelte individer vil gennemgå en proces, hvor vi vil opleve fundamental enhed med Gud. Det kan godt ske et andet spot, men nu læser jeg det op. Som sagt,
citat fra Martinus Småbog, hvad er sandhed? Da verdensgenløseren eller personen i Kristi genkomst er i dag således at trådt i baggrunden, men mens visdommen eller den hellige ånd er trådt i forgrunden som det alt overstrålende, er det ikke så mærkeligt, at forgældelsen om denne Kristi genkomst blev udtrykt ved ordene talsmanden den hellige ånd. Og ligeledes, at denne genkomst skulle blive skyerne med megen kraft og herlighed, og ligesom lynet udgå fra østen til vesten. Hvilken anden kraft og herlighed kan måle sig med det at gøre væsentligt til det fuldendte billede af Gud efter hans lignelse, og dermed hæve Guds sønnen op til synet af sin egen udødelige tilværelse i faderens favntag, som tidens og rummets, livs og dødens skaber og behersker. I sandhed, Kristi genkomst, talsmanden den hellige ånd, overstråler både skyerne og lynet lige fra østen til vesten. Ja, her må selv verdensgenløserne, messiaserne eller kristusvæsenerne holde sig i baggrunden. Til her er det den almægtiges åsyn, der direkte bliver synligt for den søgende gudesøn. Det tredje testamente er skrevet som en hjælpeforanstaltning, der i en særlig kritisk periode i jordens historie, hvor menneskeheden med Martinus ord er indbygget i drastiske begivenheder og tilstande, den ikke kan finde tilfredsstillende forklaring på, og derfor råber efter befrielse. Det opråb, det ser vi også i kunsten, hvor den irske digter W.B. Yeats i 1919 skrev et digt, der hedder Genkomsten. Det digt er i dag berømt som få, og står i kunsten som et sindsbillede på den dommedagsperiode, som det indvarslede, og som vi stadig lever i. Yates skriver blandt andet: ting falder fra hinanden, centret kan ikke holde. Ren anarki slippes løs på verden. Den blodomtågede stormflod slippes løs. Og overalt druknes uskyldighedens ceremoni. De bedste mangler enhver overbevisning, mens de værste er fulde af videnskabelig intensitet. I en sådan situation, hvor alle faste holdepunkter forsvinder i en stormflod af opløsning, overgreb og vold, er der brug for en åndelig redningskrans, som den mentalt druknende menneskehed kan klynge sig til. Ved fare for drukneulykker langs stranden viser de opstillede standere med redningskranse, hvor man gennem det hjælp. På samme måde signalerer titlen det tredje testamente, at der her er hjælp at hente. Og det gør den på mange måder, for titlen rummer mange lag betydning, og de uddybes i et samspil med forsidssymbolet. Jeg kan ikke gennemgå alle betydningslagene her, men jeg vil fremhæve nogle af de vigtigste. For det første, så betyder testamente pagt eller aftale. Og indholdsmæssigt, der beskriver Bibelens to første testamenter, hvad et menneske skal gøre for at nærme sig Gud. At der nu er kommet et tredje testamente, og at dette testamente er en fortsættelse af de to tidligere testamenter, viser, at pakten mellem Gud og menneske nu er blevet opdateret og formuleret i et tidssvarende sprog. For det andet, ifølge de to foregående testamenter har Gud en plan i historien, der går ud på i en anden forstand at frelse mennesket fra synd, eller i det mindste tilbyde den frelse. I det tredje testamente forklares det rent intellektuelt, hvad den plan går ud på. At det drejer sig om menneskets omskabelse fra ufærdigt menneske til menneskelig Guds billede, og at der ikke findes nogen synd eller fortabelse. Forsidssymbolet med det fuldkomne Kristusvæsen, eller det færdigskabte menneske, som vi alle engang skal blive, understreger den pointe. For det tredje, Kristusvæsenets placering i centrum af forsidssymbolet, og det strålende hvide lys med jordkloden umiddelbart under, indeholder en direkte reference til Kristi genkomst.
På den måde signalerer selve titlen, det tredje testamente, i samspil med fortidssymbolet, at værket repræsenterer opfyldelsen af kristne profeti. For det fjerde vil jeg som det sidste nævne, at Gud i dag er blevet abstrakt og fjern for de fleste, hvis ikke ligefrem uvirkt. I det titlet nu signalerer, at der foreligger et nyskrevet tredje testamente, er Guds tilstedeværelse reaktualiseret. Den information er også indlagt i titlen, at Gud er nærværende og med os. Disse betydningslag ligger latent lige under overfladen, og vi må regne med, at de finder genklang hos mennesker, der mentalt er på bølgelængde med værket og det senere. På den måde indvarsler det tredje testamente Kristi genkomst for enhver, der har øjne at se med og ører at høre med. Det betyder igen, at det tredje testamente, efterhånden som tingene udvikler sig og spiser endnu mere til, kommer til at fungere som den redningsplanke eller redningskrans, der skal hjælpe menneskeheden ud af den arki, der med dommedagen er sluppet løs på verden. For med det tredje testamente bliver det tydeligt, at næstekærligheden er det bærende princip i verdensaltet, og at alt sand kultur ufravigeligt må have næstekærligheden som sit fundament.